Jeg synes, det er flot. Det ødelægger naturen, Nej, for det er farvet med farvestoffer. men det hjælper jo alligevel ikke. Jo, fordi det, er jo ikke, det skader jo ikke. Men alligevel, prøv at se på det. Er det overhovedet kunst? Ja, fordi det er jo ikke så tit, at der er nogen, der farver et isbjerg rødt. Men alligevel, prøv at se på det. Det er pissegamt. Nej. Oh. Det er virkelig, virkelig gamt. Hey, er det ikke Marco? Skal vi ikke gå hen til at bestille et spørgsmål? Jo. Hej, Marco. Hej. Jeg stiller nogle spørgsmål. Jo, det må jeg gerne. Men jeg har ikke tid lige nu, jeg er lige på vej hjem. Så hvis jeg kan få jeres nummer, så kan jeg ringe til jer, når jeg kommer hjem. Okay, så skriver det ned. Kan du ellers godt lide mine kunstværker der? Ja, jeg synes, de er seje. Det lyder jeg godt. Tak skal du have. Så ses vi. Ses. Hej, det er Marco. I vil gerne stille mig nogle spørgsmål, kunne jeg forstå på jer? Ja, hej Marco. Det er Erik og Susanne. Vi har nogle spørgsmål til dig. For eksempel, hvad er dit formål med at lave installationskunst? Formålet med at lave den slags kunst, det er, at jeg vil sætte folks tanker i gang, og dermed vil jeg provokere dem. Og hvordan fik du ideen til at få en fedtsugning og derefter spise det? Jamen, det er sygt, at man kan lave om på sig selv, bare ved en enkelt fedtsugning. Og derfor vil jeg vise, hvorfor det ikke hjælper at få lavet en fedtsugning, fordi du lige vil spise det igen. Og dermed fylder du det fedt, du lige har taget af, det fylder du på igen. Så det kører som i en cirkel. Okay Marco, så har jeg et andet spørgsmål til dig. Hvad er meningen med at lave Pink State? Jamen, Pink State, det symboliserer, at naturen den bløder på grund af den globale opvarmning. Og så vil jeg gerne vise, at vi skal passe bedre på naturen, så den ikke får dårlige... Eller så den ikke får dårligt. Så den ikke får det dårligt, undskyld. Og lige her til sidst, hvordan smagte dit fedt? Jamen, det smagte lidt lang tid siden nu, men det smagte rigtig godt. Eller det smagte som, som bare almindelig svinekød. Så, ja. Har I ellers andre spørgsmål? Nej, det har vi ikke. Men tak for hjælp. Mange tak. Det var så lidt. Hej. Marco Everesti blev født i 1963 i Chile og rejste senere til Danmark. I 2000 vakte han stor opsigt med sin udstilling Helena, der bestod af 10 blindere med levende guldfisk.